Velkommen til vores video. Vi er Visionaries. Vi har gået og lavet en kæmpe liste over en masse som der bare er galt i den her verden. Hvad er der galt med mennesker? Vi vil dele det med den her video, så... Læn tilbage og lyd det, for der var f***ing meget. Første topic. Hjerter. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der nogensinde har prøvet det her. Der er 7 milliarder mennesker i den her verden. Nej, du er ikke den eneste. Anyways, jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der... Nej, du er... Ja, tak. Vi har forstået det. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der nogensinde har prøvet det her. Men når man skriver hjerter til en person, så tror de straks, at man frier til dem, og at man skal gifte sig og være sammen for altid. Jeg hader folk, der overvurderer hjerter. Det er det mest overvurderede Så piger, hvis I ser med derude, ikke tro, at fyre de elsker jer, bare fordi de skriver hjerter til jer. Og det gælder også jer, drenge. Men hvordan går det egentlig med Katrine? Det er sgu ikke helt... Hun virker sgu ret interesseret i mig. Seriøst? Ja. Skriver jeg sammen? Ja, hun har nok ikke svaret mig. Hun svarede sgu. Hun har sendt et hjerte. Jeg frier til hende. Seriøst. Og anden ting, der er fucking irriterende, det er folk, der tager til fest og kommer sådan her. Jeg er så fucking stiv, man. Oh my god, man. Jeg er desværre ikke venner. Fjersen skal jeg sgu se det. Jeg er så fucking stiv, altså. Jeg er så fucking... Billede. Ja, you get the point. Fucking neder. Og vi ved jo alle sammen godt, hvordan det i virkeligheden forholder sig. I tager til fester for at lade som om I har venner. Og det værste er, at det ikke engang er løgn. Næste topic. Snapchat. Hvis der nogensinde er nogen af jer, der har downloadet et lille fikse chatprogram til iPhone, kan man få til Android. Til iPhone og Android, så vil jeg vide, at det er det mest retarderede nogen nogensinde har lavet til et digitalt apparat. Hvem finder på at lave et chatprogram, hvor man ikke engang får at vide, hvis man har en besked? Og den næste ting, folk der tager billeder af deres... Hvad helt seriøst, I kommer med en anden undskyldning hver eneste gang. Tjek mine nye solbriller. Ja. Og for eksempel... shit, man! Tjek ham med dyven bag mig! Næste topic. Folk, der poster billeder af deres alkohol, for ligesom at virke seje. På tide at høste nogle likes. Fandme lang tid siden jeg har fået smiles her på formspring. Hvordan gør jeg? Lad mig tænke. Jeg tror jeg har en idé. Okay. Jeg skal bare lige finde noget alkohol. Hvor har vi nu noget? Hvor er det, det plejer at stå? Det er fandme lang tid siden jeg har været hernede. Okay, lad mig se. Hvad har vi? Jeg ved sgu ikke helt. Det er ikke helt nok procenter. Har vi ikke noget... Jeg synes jeg så... Hvor var det nu det stod? Ja, vodka. Godt. Jeg kan ikke engang lide vodka. Der er nogen, der har drukket af den. Det ser ud som om det er mig. Det er der ingen, der finder ud af. Og så skal vi bare lige finde et sted at stille det hele. Ja, det her er perfekt. Tomme dåser. Det er hvad jeg manglede. Det er lige det, vi havde brug for. Crazy night. Og øl. Hvem drikker overhovedet øl? Det smager sgu da lort. Det er da lige meget. Vi tager det. Jeg er sikkert så fuldt, at jeg ikke kan huske det. Kan du lige hjælpe mig med noget der?
Piger med makeup. Overdrevet meget makeup. Hvornår forstår de, at der er ingen, der vil have en matas-stud? Det er jo tydeligt at se, at de har 5 kilo makeup, puder, mascara, whatever i hovedet. Der er ingen dreng, der nogensinde vil tænde på det der, altså. Vi drenge, vi synes det er meget mere sexet, at de kommer med jeres naturlige skønhed. Og så vi har nogle bumser eller ikke. Okay, jo. Shit, just got real, son. Hvad er Simon? Ja. Skal vi egentlig snart takke af? Du skulle da det i gang med din færk. Hvorfor gør du med mig?